Jeg tror, vi i dag har en af de mest bæredygtige køkkener i Danmark. Hej Maurice. Hej Torben. Jeg er jo lige kommet hjem efter 3 dage i New York. Ja, og hvordan gik det? Jeg vil sige, hvad angår mad, så er der altså ikke noget, der slår kantinen her. Den rigtig gode frokost, det er den, hvor man bliver positivt overrasket og får lov til at prøve noget nyt. Det er vores rester. Man kan sagtens lave sauce af det her. Vi prøver at være innovative på den her front i hvert fald, så der ikke er så meget madspild. Appelsinskræller her, som vi har syltet og lavet eddike i. Her er alle de ting, vi sylter osv. Det er sådan nogle biprodukter, vi prøver på, om det er rabarber, hindbær eller hvad det er, når vi bruger dem til desserter. I stedet for at smide tingene ud, så bruger vi dem til eddike til vores dressinger osv. For os, det er ligesom, at man får gæster derhjemme, man skal dække bord, man tænder sterillys, men vi gerne have, at gæsten kommer ind hos en, at man føler sig velkommen. Og det er det samme her. For vores værtskab, det er at byde folk velkommen, bytte dem ind og fortælle dem, hvad de spiser osv. Jeg må sige, at vi er super tilfredse med den samarbejdsmodel, vi har med Meyers. Den måde, vi kører køkkenet på, den er faktisk helt i overensstemmelse med de værdier, vi i øvrigt lægger til grund for den måde, Paxo Danmark er på som virksomhed. Det her, det er noget nyt her i Paxo Danmark. Det er en hiramasa, ja, som er bæredygtig. Det er noget af det, der fylder rigtig meget, når vi spørger medarbejderne om, hvad der gør, at de er glade for at være ansatte her i Paxo Danmark. De varer, vi får, vi udstiller dem i kantinen, så folk kan se, hvor de kommer fra, hvad det er for en varer, vi får. Så kan de være med i den proces. Du kommer til frokost? Det er min plan. Ja, der er i hvert fald fisk og grønt. Ja, det er godt.